Så blev det mandag morgen. Nu er planen lige at spænde 85'erne af. Og så spænde den for gyllevognen. Og så skal vi ud og køre noget gylle. Vi har indtil den 1. oktober til at blive færdige med at køre gylle. Så er det simpelthen ulovligt. Det er grunden, at man ikke tror, at der, eller man mener ikke, at der er nok optagelse af kvælstoffet efter den 1. oktober, og så vil der bare blive udvasket noget mere. Så nu racer vi noget gylde ud her i dag. Så det er planen. Jeg egentlig helst have haft det nedfældet, men det passede ikke ind i tidsplanen, så nu bliver det kørt ud med slanger her. Ja, det er egentlig det dagen, den kommer til at gå med. Her, det her, det er gyllecomputeren, der styrer man hele gyllevognen. Så har jeg GPS'en her og skærmen, køreskærmen her. Så har jeg bakkamera, og så har jeg kamera til kran. Men alt det kan vi også tage, når jeg lige kommer op til tanken. Undrer sig en lille smule over, hvorfor jeg kører ind der, hvor jeg gør her. Kører ind fra markvejen af, og så direkte ned igennem sprøjtesporet her. Og det gør jeg simpelthen fordi, at jeg synes, at jeg trykker foræren for meget, eller trykker det her sprøjtespor, vi kører i nu. Det synes jeg, at jeg trykker for meget, hvis der jeg bliver ved med at gentagne gange køre igennem det. Altså alternativet er jo at have én indgang i marken, og så køre op igennem det sprøjtespor, eller op igennem det træk her, og så ned til hver sprøjtespor. Og så laver du noget mere trykskade i marken og ødelægger noget mindre afgrøde. Og ved at køre på den måde der ødelægger du lidt mere afgrøde, men laver noget mindre trykskade i marken. Så det er sådan lidt, det er lidt smag og behag, hvad man selv synes er det smarteste at gøre. Jeg synes det her, det fungerer fint. Og rapsen den busker sig og bliver pæn, og så har du bare ikke nogen kæmpe store spor. Og den skal nok lukke de der huller der, man laver. Så det er sgu fint tilfreds. Ja. Ja, og som sædvanligt. Godt YouTuber vær her på bar mark i Danmark. Men jeg tænkte, vi skulle ikke snydes for at se, hvad det er, vi gør med i dag. Ej, jeg har rotorblink på. Det ser dumt. Nå. Jeg kører med en 8530 John Deere. En gammel en, lige rundt 10.000 timer. Og så en gammel Samsung PG25. 25 tons skyllevogn. Og så med en 30 meter bum. Som lige pt. Kører 28 meter, så kan den også foldes ud til at køre 30, og den kan foldes ind til at køre 24 og 20 meter. Og det, vi har en bom, der kan køre de her forskellige bredder, for at vi kan, altså vi kører jo lidt maskinstation, så det er jo det for at kunne køre ved forskellige kunder med forskellige bredder og sprøjtespor. Hvordan virker sådan en gyldevogn så? Jamen der sidder på P2-akslen her.
som går ind på gyllevognen. Der sidder en mølle herinde og drejer rundt. Den pumper gylle her op til den hane her. Den hane her, den styrer doseringen af gyllen, så hvis det er 20 tons per hektar, så er det den pumper igennem. Så ryger gyllen så videre herop. Op igennem det rør her. Og så ud til den fede slange her, der sidder på bommen. Og så ud til hver sin fordeler ude på bommen. Og så bliver det fordelt ud i de her slanger her. Og den raps, vi kører i her, den er jo gruppesået. Jeg er egentlig ganske fint frisk med den. Ganske fint. Ganske, ja, flot sprog. Jeg er egentlig ganske fint tilfreds med den, men sådan en gruppesår, den laver sådan nogle 35 cm dybe riller med sådan nogle store gruppetænder. Og så drysser den så raps ud ovenpå. Det vil sige, at rapsen egentlig har sådan en nærmest en motorvej ned, sådan bare kan stætte nogle lange rødder. Men det vil så sige, at slangerne på gyllevognen, de vil så søge lidt her ind mod de riller her, fordi at eller det vil lige sådan automatisk blive trukket derhen, fordi at der ligesom er et fald. Og så vil den bare ligge gyllen her ned i rillerne. Og det synes jeg egentlig, det virker meget godt. Den ligger gyllen lige ned til rapsen, lige der hvor vi skal bruge den. Så ja. Ja. Så gik der en dag på gyllevognen. Klokken den er kun, den er faktisk kun 9:30. Men jeg kører hjemme nu, fordi jeg har hele dagen i morgen til at nå at køre sidste 400 kubikmeter. Vi skal bare køre inden den første i 10. Og i morgen er den 30. i 9. Så sat så stærkt på, at jeg når det i morgen. Nu håber jeg ikke har nogen nedbrud. Så bliver jeg presset. Så, men tusind tak fordi I så med. Det var fedt igen. Kæft, man. I ser bare I følger bare med. I følger bare top. Det er fedt. Eller, jeg ved ikke, hvor mange der kommer til at se. Ja, det værste ved at blive færdig med at køre gylle, det er jo så faktisk at gøre den vinter klar. Der er lige lidt, der skal laves. Der er nogle hydraulikslanger, der skal skiftes. Der er noget central smøring, der skal kigges på, og så er der nogle af de her slanger her, som skal repareres. Hele vejen rundt, og så skal jeg lige til at vaske undervognen nu. Det kan I da bare lige få lov at være med til.